De skal jo afslutte med en opvisning på fredag. Hvordan er det at lære dem det rutiner så hurtigt? Det er lidt stressende, sådan lige... Nej, det er egentlig helt okay. Vi laver det selvfølgelig sådan, så de kan nå at lære det på en uge. Kan I mærke, at I har lavet meget gymnastik? Ja. Altså, jeg er meget øm i mine lår og i mine armmuskler. Ja, man er øm over det hele, og man er træt, og man gider ikke op om morgenen, fordi man er så træt, og så er man blodmærker. Det, man sjældent ved, når man er teenager, som de er lige nu, det er jo, at jo bedre man selv bliver som gymnast, jo bedre er man til at undervise. Det har været meget hårdt allerede, og jeg bekymrer mig lidt, at det kun er tirsdag nu, og jeg allerede er så øm i musklerne. Hvordan er det at lære en serie så hurtigt? Det er lidt stressende, men det er også sjovt, når man er sammen med så mange andre.